Jeg vil her fortælle lidt omkring vores Ray-netværksprodukter. Hvad er det der? Hvad er det, man kan bruge det til? Ray er en serie af netværksprodukter, som dækker over alt det, du har brug for, for at kunne lave et godt, professionelt og ikke mindst stabilt netværk. Hele serien dækker over routere, som vi kender det med antenner på osv. Det dækker over gateways. Gateways er i princippet routere, bare uden wifi indbygget i, og så kan du have dem med x antal switch på det i, enten med PoE eller uden PoE. Så er der access points for at udvide det trådløse netværk. Så er der switche, enten almindelige switche, PoE switche. Så har vi trådløse skud. Det er jo, hvis du skal forlænge dit netværk over til en anden bygning for eksempel, så kan vi skyde det trådløse netværk op til 8 km, således at du har det samme netværk på to forskellige lokationer. Derudover så er der extender, og der er som sagt alt det, du har brug for til at kunne lave et godt, stabilt netværk. Du har rigtig mange fordele ved at opbygge dit netværk med Ray-produkter. For det første så har du en hel cloud-løsning, der er gratis. Det vil sige, du som installatør kan oprette forskellige projekter ind under din cloud-løsning, og det vil sige, på den måde kan du let vedligeholde dine kunders netværk, hvis de og du ønsker det. Der er også en stor app med til, hvor du kan sætte hele Ray-netværket op. Det, der er hjernen i hele Ray-netværket, det er selvfølgelig routeren eller gateway. Den har over den samme funktion. Når du forbinder hele dit netværk med de forskellige enheder, Ray-enheder, som du vil have i dit netværk, så har det den her feature, som forkortes SON, Self-Organizing Network. Det vil sige, at routeren den selv finder ud af, hvordan er hele det her Ray-netværk sat op, således at det snakker sammen fra starten af. Så opretter du din cloud-løsning, som du gør via af routeren, og på den måde er du inde i hele systemet og kan sætte det op med alle de features, som kræves i dag til et netværk med gæstenetværk, blokering af MAC-adresser, black og whitelist og alt det her, som man forventer af et netværkssystem i dag. En anden rigtig smart feature ved Ray-netværket, det er, at du på en let måde kan komme ind på de netværksenheder, som du har på Ray-netværket udefra. I gamle dage der skulle man lave en portforvaring for at få fat på de her enheder eller en VPN. Det du kan på Ray-netværket, det er, at du udefra via din cloud-løsning logger ind, og så siger du så, at jeg vil have fat på den her enhed, der sidder på mit interne netværk, og igen, du sidder på den anden side af netværket. Så kan du via Ray-netværket sige, at jeg vil have fat i den enhed, så laver Ray en virtuel portforvaring ind til den her enhed, således at du kan logge ind direkte på dens IP-adresse, og den er så som standard aktiv i 3 timer. Det vil sige, at du kan gå ind og lave dine indstillinger på den her enhed. Det kan jo være et IP-kamera eller andre ting, du skal logge ind på, og herefter de her 3 timer, så lukker den her portforvaring igen. En rigtig fed feature, således at du igen udefra kan komme ind og servicere dine kunders netværksenheder, der sidder på dit Ray-netværk. Ray-netværket er et meget stabilt netværk, og det er det, der spiller meget ind til dagens krav med hensyn til alle de devices, vi har, der er connectet op mod Wi-Fi-netværket i større rum eller bygning osv. Der, hvor Ray-netværket virkelig er godt, det er med det her med hensyn til rooming. Det vil sige, at hvis du har mange Wi-Fi-enheder sat op med access points og extender osv., så hvis du fx streamer video på din telefon eller noget, så går du rundt i bygningen, uden at du kan mærke, at Ray-netværket det roomer. Det vil sige, at du hopper fra den ene access point over til den anden. Det mærker du slet ikke. Det er Ray-netværket rigtig, rigtig godt til. Plus at du kan se alle de her båndbredde statistikker, og alt det her, det kan du logge direkte ind i din cloud og se, uanset hvor du er henne.